Hej Helle. Tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du har haft en god dag indtil videre. Nu ved jeg jo ikke, hvor tidligt den her video bliver spillet, om det er det første arrangement på aftenen, eller det er efter din brors tale. Hvis det er efter din brors tale, så kunne jeg godt forestille mig, at vi skal høre om nogle ting, som vi har hørt om en gang i aften. Det er egentlig heller ikke for at sige, hvis jeg er den første, at han kommer til at tale om det samme. Aner det ikke. I den her video, Helle, synes jeg, det kunne være lidt sjovt at tale om, kan du gætte det? Rasp. Jeg synes, vi skal have en video her, hvor at vi gennemgår nogle fakta og nogle informationer omkring rasp. Nu kan det jo godt være, at der er nogen af jer derude, der er sådan lidt rasp. Det var da lidt usædvanlige ting at snakke om på Helles fødselsdag. Men til de uinformerede, så vil jeg jo sige, at for mange år siden besøgte mine forældre og mig selv, min lille søster, Helle, hvor hun havde lavet aftensmad til os, fordi vi havde været ude at rejse. Og hun havde valgt at lave karbonader. Det var jo dejligt, det smagte godt. Problemet var bare, at hun havde glemt at komme rasp på. Og det har vi så drillet med hende med lige siden. Og jeg vil lige sige, at i tilfælde af, at nogen undrer sig over, hvor jeg er henne. Jeg sidder i Aarhus Filmværksted lige nu, ude i caféen. Ideen var egentlig, at jeg ville være ude omkring i naturens flotte sceneri. Men jeg ved ikke, om man kan se det. Det pisser ned lige nu, og jeg tænkte ikke lige, at jeg ville udfordre skæbnen så tæt på Helles fødselsdag ved at hoppe ud i regnen. Så kom med mig, når vi går på en formel tur i Raspens rejse. Så er vi kommet lidt længere ind i arrangementet. Jeg står nu her ved gangen mellem klipperværkstedet og udstyrslageret. Jeg synes, vi skal tale lidt om, hvad der sker, når man googler rasp. Så jeg prøvede nemlig at google alt fra rasproduktion, raspfabrik til producering af rasp osv. Men det, der faktisk sker, når man googler rasp, især hvis man prøver at finde det spiselige slags, det er, at man finder alverdens andre ting. Jeg havde faktisk så svært ved at finde noget relevant om rasp, at jeg var bange for, at den her video ikke ville ske. Jeg kan godt være, at I tænker, at det bliver godt nok en lang video, hvis han ikke har kunne finde noget som helst om rasp. På sin vis skulle I jo have ret, men jeg synes nu, det er sjovt nok, det jeg fandt alligevel til, at jeg synes, vi forsøgte. Så kom I med mig, så fortsætter vi videre i vores tur. Og igen, så sidder vi her mellem første og anden etage i Aarhus Filmværksted. Og jeg synes, vi skal fortsætte lidt i internetsnakken. I undrer jer måske lidt over, hvorfor jeg ikke er kommet med så mange facts endnu. I hørte jo selvfølgelig før, at det er fordi, det er utroligt svært at finde noget om rasp. Men jeg fandt dog ud af lidt. Der findes nemlig 21 virksomheder i Europa, som alle sammen har med rasp at gøre. Ud af de 21 virksomheder fandt jeg ud af, at dem vi handler mest med er Tyskland og Tyrkiet. Men da jeg så prøvede at søge ind på Tyrkiet, så viste det sig, at alle de links jeg kunne finde faktisk havde noget at gøre med marijuana, altså weed. Det er jo en historie i sig selv lige der. Men at det åbenbart er meget populært i Tyrkiet at blande marijuana med rasp til nogle spiselige godter. Så ved I det. Jeg havde jo håbet, at i hvert fald en af disse virksomheder var i Danmark. Men det viser sig faktisk, at vi slet ikke har nogen. I hvert fald ikke ifølge internettet. Hvad jeg ikke kunne finde noget som helst om, er, hvor mange kilo import versus eksport vi har. Og hvor mange kilo, der faktisk går ud til de danske supermarkeder til at begynde med. Kom med mig, så fortsætter vi videre. Og igen, så sidder vi i den anden ende af bygningen, her i en dejlig blanding af også, hvad der nogle gange er lidt en kantine, men meget mere, hvad der nogle gange er et mødesrum.
hvor de fjerner alle de her borde og stole, og så stiller de nogle gange en lille scene op, eller inviterer firmaer ind til networking days. Så det er et godt sted. Jeg vil egentlig bare sige tak for invitationen, Helle, og håber, du har en dejlig dag, og at vi selvfølgelig er glade for, at vi måtte komme. Og så vil jeg egentlig konkludere videoen med at sige, at det kan godt være, at det er svært at huske resten. Og jeg kan godt forstå, at det er svært at huske, især når der ikke er noget info at finde online på nogen måde. Og hvis vi skal konkludere med noget mere, så tror jeg vil sige, at jeg er kommet mig over, at du glemte den rasp. Og jeg er egentlig bare glad for, at du vil lave den med. Så til Helle og alle os andre, der er her i dag, skal vi ikke rejses op og sige skål til Helle, sige tillykke og sige tak, fordi vi måtte komme. Skål.